Du laver et ret fedt argument i bogen for, at man faktisk kan starte med at købe en virksomhed som starten på sin karriere inden for iværksætteri. Det fikser 20-70 af de opgaver at købe en virksomhed. Fordi der er nogle andre, der har gjort alle de trivielle, simple opgaver, som man skal igennem, som at oprette sig på Google og registrere CVR-nummer, alle mulige andre ting. Det er ikke ting, vi lærer noget af. Og så er der også argumentet, der hedder, jamen, det kan du gøre, men du kan også bare købe en virksomhed på Saxis, eller hvis du finder en anden, der vil sælge. Gør det. Det behøver faktisk ikke være særlig dyrt. Og ofte kan du købe en virksomhed, der har noget omsætning, der har noget trafik, der har noget lager eller et eller andet. Det er så fedt. Altså, hvis du er i tvivl om, hvad du skal starte og ikke har en idé, og sådan, så bare sid derinde og bare browse løs. Der er nogle fede virksomheder derude af specielt de her virksomheder med sådan lidt ældre mennesker, som gerne vil på pension. Der har drevet en eller anden webshop. Jeg så en eller anden webshop på Saxis med, de solgte sådan nogle store syerske maskiner i træ. Sådan nogle helt gamle vævemaskiner-agtigt, som er sådan en helt vanvittig ting, at der er en marked for det. Men dem lavede de og solgte, og tjente ret godt med penge, men de ville gerne på pension. Så de ledte efter nogen, der kunne overtage den virksomhed, der kunne lære faget. De ville være klar til at uddanne dem i det, og så kunne overtage den her webshop.